Hej, jeg hedder Ulrik Borgenbauer, og det er Operation Cykelhjelm. Herinde bag ved os har vi Hyppehus, og her har vi en klar mistanke om, at Pia vil komme om lidt i sin plejebil og stille den og tage sin cykel og køre hjem. Pia har lovet, at hun vil køre med cykelhjelm. Det har vi en klar mistanke om, at det vil hun ikke. Derfor har vi valgt at være på pletten, følge efter hende og se, om hun holder, hvad hun lover. Se med videre. Ja, så sidder vi i bilen og venter på, at Pia skal komme. Det er nu godt kun 20 minutter, til hun kommer. 20 minutter. Jeg tænker, du kan om bagved at holde. Men lige nu vil vi køre frem og se, om min cykel er der, og min selv må få plads. Se med videre. Dette er Hyppehus. Det er her, at plejerne møder ind om aftenen og skal afløse. Klokken er snart 23:30, og så er det der afløsning. Pia plejer altid at holde sin cykel herinde. Mit kamerahold har allerede fanget Pias cykel. Cykelhjelmen er på plads, som vi kan se. Så er der kun lidt at gøre og vente. Her har vi valgt at gemme bilen. Hyppehus ligger lige heromme bagved. Vi er nu tættere på at afsløre Pia, om hun kører uden hjelm eller med hjelm. Kom med. Det her, vi ser hernede, det er Hyppehus. Når vi ordner det her Operation Cykelhjelm, er det meget vigtigt, at man bevæger sig ubemærket, så dem vi er efter, de ikke fatter mistanke. Kom med. Vi stopper her. Her har vi fri overblik, så vi kan se, når Pia kommer ind fra sin vagt. Vi har fået mange anonyme henvendelser om, at Pia kører uden cykelhjelm. Hun er senest blevet set så sent som i eftermiddag. Det, der er det chokerende i, at Pia kører uden cykelhjelm, det er, at hun er administrator for Facebook-gruppen Os, der kører cykelhjelm med stolthed. Derfor er det så chokerende, hvis det skulle vise sig at være sandt, at Pia kører uden cykelhjelm. For hvis ikke hun burde gøre det, ja, hvem burde så? Her har vi de to anonyme vidner, som vi i aftenens anledning har valgt at kalde Gurli og Astrid. Og vi kan starte med dig, Gurli. Hvad var det, du så i dag? Hun kørte ned ad Trellevejsbakken op på fortovene og var ved at køre et lille barn ned uden cykelhjelm på. Kørte hun hurtigt? Ja, meget. Vil du mene, det var uforsvarligt, det hun gjorde? Ja. Kunne du selv finde på at køre på den måde? Nej. Aldrig. Tak. Vi går over til dig, Astrid. Hvad var det, du så i dag? Da jeg var på vej over til en veninde, der kørte hun faktisk også på fortovet. Kørte hun hurtigt? Ja. Kunne du se, om hun havde cykelhjelm på? Det havde hun ikke. Og det er du sikker på? Ja. Vi siger tak. Det er den. Det vi i øjeblikket ser her, er Pia, der kommer hjem fra sin vagt. Hun kommer planmæssigt ind og tager vej ind og stiller bilen. Vi følger efter og holder øje med, om hun bruger hjelmen. Nu cykler Pia. Hun cykler hernede nu. Og hun har tydeligvis ingen hjelm på. Vi har nu sat efter Pia. Hun cykler foran os, og hun har ikke hjelmen på. Vi vil følge efter hende og holde øje med, om hjelmen kommer på. Slår hun ind.
Vi kan allerede se, at Pia kører foran os. Og hvad endnu værre er, hun har ikke lys på. Vi følger efter. Det der er Operation Cykelhjelm. Det der er Ulrik Borgen derovre. Du bed for længe til siden. Vi vil gerne tale med dem. Så bare filmen. Vi vil med filmen. Det er Morten. Det er Ulrik Borgen derovre. Vi vil gerne tale med dem. Vi vil gerne stille opklarende spørgsmål til en tv-udsendelse. Pia vælger at stikke af. Hun vil tydeligvis ikke tale med Operation Cykelhjelm. Hun har tydeligvis dårlig samvittighed. Men vi giver ikke op så let. Vi følger efter hende. Og der kommer lige en målklokke. Cykelhjelmen, den hænger på siden af barnestolen. Den dårlige samvittighed lyser langt ud af Pia. Der er hverken lys på cyklen, og der er heller ikke hjelm på hovedet. Pia, vi vil bare høre, om du vil stille op til din interview. Ved du hvad? Har du noget at sige til dit forsvar? Hvor kæft, hvor er det mærkeligt. Hvordan skal hjelmen beskytte dig, når den hænger på barnestolen? Så må din kørsel i stedet for. Og her opstår så en farlig situation i bestræbelserne på at lave god journalistisk arbejde. Med nød og næppe undnyder vi lige en bil, men vi klarer den og følger efter Pia igen. Nu skal det blive spændende at se. Her foretager Pia en dramatisk handling. Hun kører ud foran bilen og hen over fortovet. Jeg vælger at tro på, at vores anonyme vidner taler helt sandt. Pia har kørt på fortovet og været meget tæt på, og endda at køre måske et lille barn ned. Vi følger efter. Hun prøver at undvige og køre en helt anden vej. Pia kører uden cykelhjelm. Vi kører hjem. Her står vi foran Pias bopæl. Hun vil om et øjeblik komme med cyklerne. Lad os vende os om og se, om hun kommer på vej. Det kan være svært at se, men der kommer ganske rigtigt en sort skikkelse dernede uden lys på. Det ligner en cyklist. Tydeligvis en cyklist med dårlig samvittighed. Her ser vi, hvordan Pia hun prøver på at undvige kameraernes splitlys. Jeg vil nu igen forsøge at få en kommentar fra Pia og hendes manglende lys og hendes manglende cykelhjelm. Det der er Ulrik Borgenbauer for Operation Cykelhjelm. Du er blevet taget uden lys. Hvad har du at sige til dit forsvar? Ja, hun prøver på at klemme sig fri af kameraerne, men det stopper ikke Operation Cykelhjelm. Hvordan vil dit cykelhjelm beskytte dit hoved, hvis du skulle vælge, når den hænger på barnestolen? Hvad har du selv at sige? Sig dog stille, hvor du mærkeligt. Vicky, du kan også vælge at stille op til en interview senere, hvor du kan komme uddybende svar på vores spørgsmål. Kan vi tage noget af de ting, der er i stedet for? Jeg tror, vi stopper her. Vi kommer ikke videre med Pia. Hun har ikke noget at sige. Men vores billeder er dokumentationsrige.